Stine, hvordan er det at se frem til enden på den her uddannelse, og hvordan har du oplevet det at arbejde sammen med dine 7 holdkammerater så tæt i de her 3 år? Er det her tæt nok på? Ja, okay. Det er fint. Nå, okay. Nå, det gør ikke. Okay. Det er helt okay. Jeg klipper det jo bare ud. Det er fint. Okay. Meget sådan... Ja, tiden er gået virkelig hurtigt, og det har været meget intenst. Ja, og afslut. Altså på det her stadie, hvordan tænker du så om det her? Stine! Hvor var du? Stine, må lige snakke med dig? Anders? Ja, undskyld. Ja, vi stopper lige. Ja, dame, prøv at høre, jeg har godt hørt med jeres lille fine interview. Ja, hvad fanden klår du på? Stik mig den lydoptager ting der. Hold nu fucking kæft en killing, mand. Hvad du laver? Du har taget hendes diktafon. Ja. Hvad du har gang i med? Ja, jeg vil have, at du skal fortælle om din klamme affære. Kan vi ikke bare tage hjem? Ved du hvad, du er så klam. Og jeg skal kraften ikke hjem, før du har fortalt mig alt. Jeg skal høre om det lige nu. Og ved du hvad, vi optager det. Gider du at tage den der væk fra mit ansigt? Du råber jo pinligt. Kan vi ikke? Jeg tror, der er ledet inde på scenen. Kan vi ikke? Ja, lad os da gå på scenen, hva'? Skuespillere. Slå for den der. Slå! Lad være med det der. Find din maske nu. Jeg ved, du kan. Jeg har ikke været sammen med nogen. Kan ikke her. Lyver kraftedeme. Er nu væk, Christine? Jeg gider ikke, du spiller skuespil hele tiden. Du kan ikke se. Stop op. Jeg rører dig næsten ikke. Jeg gør da ingenting. Du skal sige, hvordan fanden, at du kunne knippe med Rasmus. Du må nok af mig. Det skete bare. En lille killing, mand. Okay. Hvad laver I fucking den scene der? Skal vi ikke stå der på skatten?